Og hvorfor røg jeg nu for helt forfra? Det behøves vi ikke. Vi hopper lige frem til der, hvor vi var. Ja. Urevne tværsnit. Jamen, der tager vi hensyn til betonen, og vi tager hensyn til armeringen. Og vi regner med det sædvanlige med, at plane tværsnit forbliver plane. Det rare ved linje af elastisk materialemodeller er, at hvis vi har regnet ud, hvad tøjningen er, så skal vi bare gange med E-modulet, så har vi spændingen. Så gange vi den her tøjning i det der niveau i betonen, gange vi den med betonens E-modul, så har vi betonens spænding der. Det er det, vi har her, sigma C lige med EC gange epsilon X. Det var for eksempel i det her niveau, hvor vi har både beton og armering. Jamen hvad så med armeringen? Jamen, der gør vi det samme. Vi siger, at der er samme tøjning i betonen og i stålet. Altså, hvis det her er et stykke stål, og vi har den her tøjning i betonen lige på ydersiden af stålet, jamen, så har vi samme tøjning inde i stålet. De følges ad. Men der skal vi så gange med stålets E-modul, og det er jo alfa gange større end betonens E-modul. Eller sagt på anden vis, spændingerne i stålet bliver alfa gange større end spændingerne i betonen. Godt. Til nedbøjninger, der skal vi bruge EI. Og det er jo materialets E-modul gange tværsnittets E-modul om tyngdepunktet. Og hvis vi nu har sådan et gakket tværsnit her, så er det svært at sige, hvor tyngdepunktet er. Og specielt når vi både har beton og stål i, jamen så er det lidt svært at gætte på forhånd. Men vi bliver nødt til at finde ud af, hvor ligger tyngdepunktet henne? Hvor ligger nullinjen henne? Og definitionen af nullinjen er, at det statiske moment om tværsnittet, om den linje, er lige med 0. Og det statiske moment, det er integralet af arealet gange afstanden, og så, hvis det er stålet, så gange med alfa. Hvordan griber vi det nemt an? Jamen, jeg tror, nu står formlerne her jo. Men vi kunne jo regne et eksempel. Det plejer at være godt. Og jeg kan lige så godt sige, den der bjælke, I så arbejdskurven for, det er den, jeg vil bruge. Så vi har en bjælke, der er 5 armeringsdækker i. Bjælken som sådan er 170 mm høj, men, og der er 110 mm imellem. Centrum er trækarmeringen, og centrum er trykarmeringen. Trykarmeringen ligger 33 mm nede, trækarmeringen lå 27 mm op. Jeg, der sidder på bagerste række, kan I nogenlunde læse de tal? Blandede følelser. Og det betyder, at jeg visker lige. Samme spørgsmål igen. Kan I se det? Fantastisk. Og jeg vil ikke høre nogen kommentarer, om I også kan læse, hvad der står. Men det er min pæne og personlige og forhåbentlig tydelige håndskrift. Bjælken er 120 mm bred. Armeringerne, vi bruger, er Ø10, det vil sige, det er stænger med 10 mm diameter. Materialerne her. Trykstyrke, og jeg bruger middelen, den ved jeg, den er 31 megapascal. Og jeg kan også sige, at selvfølgelig er E-modulet, det kan vi jo regne ud, fordi ECM, den var lige med 37.500 gange trykstyrken, det var 31,
divideret med trykstyrken plus 13, 31 plus 13 her, det bliver 25.152 megapascal. Stålet C-modul kender jeg jo sådan set godt, fordi det er 2 gange 10 i 5. megapascal. Og det gør, at hvis jeg skulle regne alfa ud, det er stålets E-modul, det er jo en betonens E-modul. Det vil sige, det er 2 gange 10 i 5. divideret med de der 25.152, og det er lige med 8,0. Godt. Så ved jeg, at et eller andet sted hernede har jeg et tyngdepunkt. Og det vil jeg give mig til at regne løs på. Men for at have lidt styr på det her, så bytter vi lige om på tavlerne, fordi så har jeg mere plads til at lege på. Jo. Jeg gætter på, at tyngdepunktet ligger her et stykke nede. Og helt ærligt, jeg ved ikke, hvor det er. Det er et sted i tværsnittet. Det er nok ikke midt i. Det er nok lidt under midten. Men jeg vil ikke være i stand til at gætte det uden videre. Så det, jeg i stedet for vil gøre, er, jeg starter lige med at regne det statiske moment ud om en eller anden linje. En eller anden linje, og det kunne jo passende være den linje øverst op her, fordi den synes jeg er belejlig. Fordi så ved jeg, at afstanden ned til nullinjen, det er lige med det statiske moment, jeg regner ud, divideret med arealet. Og så kan jeg komme videre i beregningerne. Og det areal, jeg skal bruge, er det, vi kalder det er urevnet og transformeret areal. Senere, når vi skal have EI, så er EI i virkeligheden lige med betonens E-modul gange det transformerede areal. Fordi der er så meget beton og så lidt stål, så siger vi, at referencen er betonens E-modul. Og det betyder, at det her samlede areal, jamen det må jo være lige med bredden gange højden plus så har vi noget areal AS, det er trækarmeringen i bunden. Vi har noget areal i toppen, det er trykarmeringen, og det er alfa gange stivere. Det er alfa gange stivere. Men nu bemærk, det første areal, jeg tog med, der tog jeg det hele med. Det vil sige, jeg har taget det her armeringsareal med en gang allerede. Derfor ganger jeg ikke med alfa, men alfa minus 1. Nu har jeg selvfølgelig valgt det absolut simpleste tværsnit, man kunne forestille sig. Hvad nu, hvis man har et mere kompliceret et? Jamen, så del det op i nogle trekanter og nogle firkanter og læg bidragene sammen fra de forskellige. Jeg kunne også lige regne det transformerede areal ud, fordi det er igen det er arealet, og så er det afstanden der ned til, hvor langt er der fra toppen af ned til midten af det der store tværsnit, jamen der er h halve. Og så havde vi de to armeringer, alfa minus 1 gange AS,
Og hvor langt nede ligger den? Ja, vi vil jo sige, at afstanden ned til trækarmeringen, den plejer vi at kalde D, den effektive højde. Afstanden ned til centrum i trykarmeringen kalder vi DSC. Så her, alfa minus 1 gange AS, det var trækarmeringen, og der er afstanden D ned til der. Så gør vi tilsvarende med trykarmeringen areal ASC, og der er afstanden DSC ned. Det er vores formler. Og så må jeg jo i gang med at sætte tal ind. Bredden 120 mm. Højden, det var noget med 27 plus 110 plus 33, det er 170. Og så var der alfa, det var 8, og vi trak en fra. Og så har vi armeringen AS. Så nu skal jeg gøre livet lidt nemt for, så regner vi det ud ikke en gang for alle. AS, der er 3 stænger af 10 mm, det er 3 pi, 10 halve i anden. Det er jo der, hvor jeg trækker min trofaste lommeregner frem. Og finder ud af, at det er cirka 236 kvadratmillimeter. ASC, jamen der var to stænger, 2 pi, 10 halve i anden, og det er lige med 157. Yep. Så langt, så godt. Det sætter vi ind herover. En, det var 236, og den anden var 157. Og det er jo til at regne ud. 23.120 kvadratmillimeter. Yep. Vi regner lige det statiske ud der. B gange D, det var 120 gange 170 gange den halve højde, det var 170 divideret med 2. Og så skal vi have armeringen med, og nu vil jeg hoppe herover. Alfa var 8. Træk 1 fra. Vi ganger med AS, som var 236. Og så skal vi gange med D. D var afstanden fra toppen ned til trækarmeringen. Og hvor meget var det? Det var 33 plus 110, det er 143 mm. Så tager vi den anden armering, nemlig ASC. Den var 157. Og hvor langt var der ned til den fra toppen, der står 33 deroppe? Så det er sådan set jorden, og det kan vi så regne ud. Og det er et eller andet med 2.004.257 millimeter i tredje. Man kan sige, at det var 7 betydende cifre. Er det ikke fuldstændig sindssygt? Kunne han ikke have nøjes med mindre? Svaret er jo. Vedberegninger er 4 cifre nok til, at man ikke får afrundingsfejl. Prøv at klare jer med 2 betydende cifre, så giver det oftest afrundingsfejl. 3 betydende cifre, så er det sådan, det går nogenlunde. Hvis I nu har det hele inde i lommeregneren, så har I ikke 7 cifre her. Så har I 32 eller et eller andet. I ser bare ikke dem alle sammen i displayet. Men derfor har jeg så mange på der. Nå, nu kan jeg så prøve at regne ud, hvor langt ned ligger tyngdepunktet. Jamen tyngdepunktet, det er afstanden herfra og ned til tyngdepunktet. Det er lige med den S, jeg regnede ud. Det er jo der med arealet. Så det er altså lige med de der 2.004.257 divideret med de 23.120. Og det bliver lige med
86, 65 millimeter. Nu, jeg kender jo ikke jer så godt endnu, så jeg ved ikke, hvor gode I er til at lave regnefejl. Men personligt er jeg ret god til det. Derfor, når man har regnet noget ud, så er det altid godt lige at kigge på det og sige, lyder det her rimeligt? Hvis vi nu ikke havde haft tre stænger hernede og to stænger der, men mere havde haft to stænger og to stænger, så havde tyngdepunktet sådan ligget nogenlunde i midten, ikke? Tværsnittet er 170 mm højt. Det halve af 170 er 85 mm. Vi er kommet frem til 86,65. Det virker ikke helt forkert. Det er lidt større end de 85. Det er trukket lidt ned under midten. Det virker med andre ord rimeligt. Ja. Det er bare fordi, jeg siger, nu skal jeg integrere op over tværsnittene her, ikke? Og først så tager jeg betonens bidrag. Hvor stor er betonens bidrag? Jamen det er jo bredden gange højden minus de der steder, hvor jeg har lagt armering af. Ikke? Jeg vil ikke tage armeringen med to gange. Nu får jeg, jeg gider ikke at trække det fra herover, så har jeg taget det hele. Det vil sige, at jeg har taget betonen med, og så har jeg taget armeringen med én gang. Så kobler jeg den fra her. Ja. Ja. Se, nu har jeg jo sådan set fundet ud af, hvor tyngdepunktet ligger henne. Nu må jeg bare komme i gang med det, jeg virkelig vil regne på. Nemlig inertimomentet. Og jeg forventer ikke, at I kan regne alt muligt ud i hovedet. Men der er visse ting, jeg forventer. Jeg forventer, at I kan huske, at inertimomentet er et rektangel. Hvis man tager om tyngdepunkt i midten. Det er en tolvdel BH i tredje. Hvad gør vi nu, når vi så skal tage om en akse, der ikke lige ligger i tyngdepunktet? Der gør vi det. At først så tager vi inertimomentet om tyngdepunktet. En tolvdel BH i tredje. Og så forskyder vi det. Vi forskyder altså det her areal, der hed B gange H, og der skal vi gange med forskydningen i anden. Det er eta minus H halve i anden. Så når I har sådan noget, så tager vi inertimomentet om tyngdepunktet af rektanglen, og så tager vi lige og forskyder det. Hvis I havde et tværsnit, der bestod af trekanter eller alt muligt andet, så kunne I også gøre det samme. Inertimomentet om tyngdepunktet af det der deleelement plus deleelementets areal gange flytningen i anden. Godt, det var det. Så skal jeg lige have resten med, men jeg bliver lige nødt til... jeg kan godt lige tillade mig at tvære lidt for at få lidt plads. Håber jeg. Det var betonen. Så skal vi have armeringen med. Det første er inertimomentet er sådan en lille sag her om dens eget tyngdepunkt. Det ignorerer vi. Det er meget lidt. Den der ignorering, det flytter formentlig stivheden mindre end en promille. Så det ignorerer vi. Vi tager kun og siger så flytningen, arealet AS, gange, hvor langt er der fra tyngdepunkt centrum A og derned til, jamen der er jo stykket D minus eta. D minus eta i anden. Og så tager vi tilsvarende for ASC, og der er stykket eta minus DSC i anden. Du kunne se her, vi tog fat og sagde her, inertimomentet om tyngdepunktet af firkanten.
plus firkantens areal gange forskydningen i anden. Ikke? Det var, hvad vi gjorde med firkanten. Så tager vi stålet, og vi siger, der er de der runde stålstænger. De har et inertimoment om deres egen tyngdepunkt. Det ignorerer vi. Det er mega let. Og derfor tager vi kun og siger, arealet gange forskydningen i anden. Og så leder vi efter mine beregninger og finder dem herover. Og jamen jeg sætter tallene ind igen. Og nu må jeg sige, at nu skyder jeg lige lidt genvej. Jeg skriver ikke alle mellemregninger, men jeg får 57,53 gange 10 i 6. millimeter i fjerde. Det er vores inertimoment. Hvis jeg nu vil have EI beregnet også, så vil vi sige, EI, jamen det var lige med den der. Det urevnede transformerede inertimoment gange ECM. Det var altså lige med de der 57,53 gange 10 i 6. gange E-modulet på 25.152, og det bliver så lige med 1,447 gange 10 i 12. Newton millimeter i anden. Hvis der nu skulle være nogen, der er lidt nervøs for, at I ikke fik noteret alt ned her. Det kunne jo være, hvis I går ind på hjemmesiden, så vil I se, at der er noget med nogle eksempler, og der er blandt andet nogle mega eksempler. Der står det her skrevet op. I kan downloade det som en PDF-fil, der kan printes ud, og I kan gå ind og prikke et hvilket som helst sted i den PDF-fil, og så høre I min forklaring. Så det ligger der. Skrevet lidt mere pænt op end det her, men stadigvæk med min håndskrift. Det er PDF-filer, I kan printe dem ud. I kan, hvis I, når de er på computeren, lige prikke på dem, og så er det så en selvkørende PDF. Og der, hvor I prikker, jamen hvis I prikkede der i beregningerne, jamen så vil I høre mig snakke og forklare, at sådan her går vi igennem. Jeg har ikke brugt det før, men jeg synes, det var fascinerende. Og jeg kan love jer, mine tavleeksempler kommer til at ligge der. Alle sammen. Ja. Det skulle ikke undre mig. Jo. Bum, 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 bum. Der. Ja. Det er det, jeg selv plejer at sige. Mener du ikke, du vil stoppe en parentes ind her? Som regel har det ret. Ja. Og mens I sidder og skriver ned, så kan I se, at vi gik lidt videre her. Vi viste, jamen, hvordan vi regnede I ud, men det er det, jeg har gjort derovre. Det er klart, at hvis jeg så havde sat en eller anden belastning på, og jeg ville tjekke, om tværsnittet revnede, så kunne jeg gå ind, og så kunne jeg sige, nå ja, hvad er så spændingen ved beton? Ja, det er lige med normalkraften. Ved ren bøjning er normalkraften lige med 0. Så er det momentet divideret med inertimomentet gange afstanden y her. Hvis vi skulle regne største trækspænding ud i det her tværsnit med et givet moment på, jamen så tager vi momentet, vi dividerer med vores i-værdi her, og så ganger vi afstanden fra tyngdepunktet ned til undersiden. Altså
den samlede højde minus eta, så vil vi få vores betontrækspænding. Og den kunne vi sammenligne med betonens trækstyrke, som vi kunne regne ud som 0,3 gange trykstyrken opløftet i potens 2/3. Det havde vi noget af sidst. Så kunne vi finde ud af, hvad moment revnede det ved. Ja, folk er blevet færdige med at skrive. Fantastisk. Nu skruer vi endnu mere op for belastningen. Hvad sker der så? Bjælken revner. Så må vi til at finde ud af, hvad gør vi der? Fordi I kan måske se herovre, at der har vi en bjælke, og vi har prøvet at bukke den sådan her. Vi har fået træk i oversiden, og vi får nogle store revner her. Jamen, der kan der ikke overføres nogen spændinger i betonen på tværs af revnerne. Man kan ikke overføre kræfter på tværs af revnerne. De har samme styrke som den her luft imellem hænderne på mig. Jamen, jeg kan nemt flytte mine hænder frem og tilbage, uden jeg skal bruge ret meget kraft på det. Så har vi sådan en der. Ja, hvad gør vi så? Jamen, så ved vi, vi har stadigvæk glæde af betonen herop. Vi har ingen glæde af betonen i trækzonen. Ved bøjning i et revnet tværsnit ignorerer vi betonen i trækzonen. Vi har ikke noget at bruge den til. Men vi har noget armering hernede, vi kan bruge. Så det gør vi. Ja. Jo, det vil man da godt. Men er der nogen, altså det skal være ligger en blot hjælp for, at man men problemet, hvis jeg nu havde regnet trækstykken ud, så ville jeg have fundet ud af, at det var cirka 3 megapascal. Og det vil sige, på det der tidspunkt, hvor den revner, altså, jeg så har udnyttet alt trækstyrken i betonen, ikke? Men jeg har udnyttet en tiendedel af trykstyrken i betonen. Så det er acceptabelt, men så plejer man bare at skjule dem, eller hvad? Ja, altså, vi kan sige det direkte. Vi får først glæde af armeringen, når betonen revner. Ja. Vi lægger kun armering i, fordi betonen revner. Til gengæld, så får vi det der, så falder stivheden, og så kan det give sig meget. Og så når vi frem til sidst, at vi udnytter betonen fuldt ud i tryk, og vi udnytter armeringen. Det er sådan økonomisk godt. Og vi får også et dejligt brød ud af det. Men vi kan ikke undgå, den revner. Eller, det er exceptionelt svært. Altså, i det øjeblik, vi begynder at lægge last på, så vil det stort set altid revne. Så vi står i den der bizarre situation, at vi kan fandme ikke lige revne i betonen, fordi det gør, at armeringen kan ruste. Vi kan ikke udnytte armeringen, før betonen er revnet. Og det eneste, der redder den armerede betonkonstruktion efter den revner, det er, at vi har lagt armering i. Og hvis du synes, det var lige tre ønsker, der stred lidt mod hinanden, så vil jeg sige, så vil jeg forstå noget af det, der er gode og det dårlige med betonen. Ikke? Vi har arbejdet exceptionelt med at prøve at lave en beton, der ikke revnet. Og jeg kan sige sådan, det virker stadigvæk ikke. Og vi har kun prøvet 150 år. Og nogle af os er lidt i tvivl om, vi faktisk ville være særlig glade ved at bruge en beton, der ikke revner. Fordi der ville vi have nogle andre problemer. Så vi har accepteret, at det revner. Det skal bare ikke være for slemt. Ja. Ups. Jeg skal bare bruge lidt mere plads. Jep, så.
Godt. Nu tager vi den næste situation. Vi går og kigger på det her revnede tværsnit. Det er simpelthen revnet hernede. Det er urevnet her. Det er altså urevnet et stykke x ned. Jeg kan ikke lave den samme manøvre som før med at sige, nu tager jeg bare og regner det statiske moment ud om en eller anden akse, fordi jeg ved ikke, hvor langt ned den her trykzone går. Og det er kun det her op, jeg kan udnytte betonen. Det her nede, det er revnet. Det bidrager intet til stivheden. Jamen, hvad gør jeg så? Ja, så må jeg jo tage og regne mit transformerede statiske moment ud om den her akse. Nu hedder det SR, kommer transformeret. Og hvad er der? Heroppe, jamen der har jeg et areal, der hedder B gange X. B gange X. Og alt det, der ligger under stregen, regner jeg positivt, fordi det vipper i den vej rundt. Det, der ligger over stregen, regner negativt, fordi det vip vægten den vej rundt. Og der er stykket X derop til, X halve op til centrum, fordi afstanden herfra til centrum i en firkant, det er den halve af højden. Okay? Så har jeg alfa minus 1 gange mit. Min trykarmering. Og hvor langt er der derop? Ja, hvis der er stykket DSC ned fra toppen af tværsnittet til trykarmeringen, jamen så er der stykket x minus dsc ned der. X minus dsc. Og jeg skal lige have minuser på de to bidrag, der kommer fra det, der ligger over nullinjen. Jeg har her antaget, at trykarmeringen nok bliver op i trykzonen. Godt. Det er det, der hiver tyngdepunktet op. Det, der hiver det ned, det er så AS, og det ligger stykket D minus X nede. Og der ganger jeg ikke med alfa minus 1, men med alfa. Og hvorfor det? Det er fordi, det der lå i tryk heroppe, jamen den armering har jeg jo regnet med en gang inden for arealet B gange X. Derfor har jeg kun alfa minus 1 og gange på trykarmeringen. Men trækarmeringen hernede, den lå i den bid, jeg ikke havde taget med. Så der ganger jeg med alfa. Og den skal være lige med 0. Så havde man kigget på det og siger, det var en lang ligning. Er der noget her, jeg kender? Er der noget, jeg ikke kender? Bredden kender jeg. Her er 120. Minus 120 gange x, den kender jeg ikke, og x halve kender jeg heller ikke. Minus alfa minus 1. Alfa var 8. ASC, den var 157. Og den lå x, som jeg ikke kender nede, minus DSC, som jeg kender, den var 33. Yep. Og så tager vi det andet. Alfa, det var 8. AS, det var 3 stænger. Jeg har regnet mod til at have et areal på 236 kvadratmillimeter. Og de lå stykket, hvad var der? 33 plus 110, de lå D, det var 143 nede. Og S kender jeg ikke. Men det skulle være lige med 0. Nu er jeg sådan set noget. Ja. Med to mikrofoner på, er der dobbelt så mange steder, hvor man ikke kan stå, efter min mening. Det der, det er en ligning, jeg godt kan lide. En ligning med en ubekendt. Det er til at have med at gøre. De fleste af jer har formentlig en lommeregner med en ligningsløser. Og den vil I bruge. Bare husk på, det er en andengradsligning. Der er to mulige løsninger. Den rigtige løsning, det er den, der placerer nullinjen et sted ind i tværsnittet.
Nu har jeg heldigvis lavet iterationen. Og derfor kan jeg sige, at x blev lige med 50,33 millimeter. Og det, jeg har gjort, er sådan set det, vi har stående her. Jeg har regnet mit statiske moment ud, og jeg har justeret mit gæt på trykzonen ind til, det statiske moment blev lige med 0. Ups. Hvordan kommer vi så videre? Ja, nu kan jeg regne mit inertimoment ud. Inertimomentet. Revnet. Transformeret. Jamen, hvad blev det lige med? Jo, hvad var det, jeg gjorde før? Jeg startede med at tage inertimomentet af den der firkant. Det var en 12. del BH i tredje. Altså her bliver det så en 12. del BX i tredje. Og så tog jeg arealet af den. B gange X. Og jeg forskød den. Jeg har jo forskudt den x halve i forhold til den linje, jeg regner om. X halve i anden. Fint. Så har vi trykarmeringen. Det var alfa minus 1 gange ASC. Og vi ganger med, hvad var det for en afstand, vi havde. Det var x minus DSC, altså afstanden fra nullinjen til tyngdepunktet i den armering, og den sætter vi i anden. Og så tager vi alfa gange trækarmeringen. Alfa gange AS, og den lå stykket D under undersiden, så afstanden fra nullinjen til trækarmeringen er D minus X. Den sætter vi i anden. Så sætter vi tallene ind, og for jeg ikke skal bruge alt for meget tid, så går jeg bare, siger vi, nu har jeg sat de her tal ind. Bredden, den var 120. X, det var de 50,33. Alfa var 8. ASC, den var 157. Og AS var 236. D var 143. DSC var 33. Og det kan jeg så regne ud. 5,424 gange 10 i 11 millimeter i fjerde. Og det gør, at jeg kan regne ud, hvad er E af det revnet. Det var lige med de 25.152 fra før gange vores revnet inertimoment, og til sammen så bliver det øjeblik. Vi skal lige. Ja, det er svært at skrive af også efter sig selv. Inertimomentet var blevet 21,56 gange 10 i 6. millimeter i fjerde, så ganger vi de der 21 gange 10 i 6 sammen med de 25.152, så får vi et E-modul, som er 5, EI, der er 5,424 gange 10 i 11 newton millimeter i anden. Ja, nu skal vi se, der er det. Yep. Jeg venter lige til folk er nogenlunde skrevet.
Ja, fordi jeg tænkte på, når jeg nu har regnet løs på sådan en bjælke, som vi har testet, så kunne vi da lige prøve at se. Og vi har sådan en arbejdskurve der, og nu har vi jo regnet det igennem. Vi har regnet EI ud for det urevne, vi har regnet EI ud for det revnet. Lad os se, om det passer. Og hvad havde jeg fundet? Jeg havde fundet de der EI'er, og jeg har også regnet brudmomentet, revnemomentet ud på et tidspunkt. Det nåede jeg ikke her. Jamen, hvordan passer det med forsøgene? Og jeg vil sige med stor tilfredshed, at jamen, det passer sådan set meget godt. Vi starter med at regne på det urevne tværsnit, får den her stivhed, og det passer da meget godt. Senere, når vi regner på det revne tværsnit, så får vi den her stivhed, og den ligger nogenlunde parallel med den målte kurve. Men bemærk, det er forskudt lidt. Den der forskydning finder vi hver gang, vi sammenligner med forsøg. Men graden af forskydning, det varierer altså fra forsøg til forsøg. Men I kan godt fornemme, at hvis vi så kommer op i en eller anden belastning, et eller andet moment her omkring, jamen, så er det noget på den sikre side at regne det revnet. Men det er ikke helt galt. Man kan også godt regne ud, hvornår revner tværsnittet. Og det vil være her omkring. Men kort sagt, vi kan godt lave nogle beregninger, så det passer rimeligt. Men altså bedre end det her, det bliver de ikke. Yep. Så var vi. Skal lige have. Den der. Yep. Godt. Nu så I sådan set det fulde her. Vi tog hensyn til trækarmering. Vi tog hensyn til trykarmering. Og hvis ikke det havde været et rektangulært tværsnit, så kunne I også have grebet det sådan andet. Så det her, det er det, vi kan bruge til alt. Må jeg spørge jer. Hvad tværsnit tror I, vi normalt har i en bjælk? Rektangulært. Rigt. Vi kan godt lave andre bjælker. I kommer for eksempel til at regne på en T-formet bjælk, men ofte vil det være en rektangulær bjælk, man bruger. Og derfor har vi lige en forenklet metode, som er meget populær. Det er, hvis vi har noget med en rektangulær trykzone igen. Hvis det er rektangulær tværsnit eller et T-formet tværsnit, hvor trykzonen bliver op der, hvor den er rektangulær, så kan vi bruge de her formler. Hvis vi kun tager hensyn til trækarmeringen. Jamen hvad så? Bidrager trykarmeringen ikke? Jo, trykarmeringen bidrager til stivheden. Men det er altid på den sikre side at ignorere noget af armeringen eller dele af armeringen. Det er altid på den sikre side at ignorere ting, der bidrager til bagen eller bidrager til, til stivheden. Så her, hvis man har et spørgsmål, som er, jamen vis, at det her, vis, at stivheden er i orden. Jamen så I kan sagtens bruge det her. Det kan I bruge til alt. Men hvis I står der, hvor I siger, gad vide, om ikke jeg kunne nøjes med armeringen i trækzonen, og gad vide, om ikke trykzonen tilfældigvis skulle være rektangulær, jamen så kan I bruge det, den her beregning. Og der tager man i virkeligheden og regner sin alfa ud. Det var den, I kendte. Man regner ro ud. Ro er trækarmeringen divideret med bredden i trykzonen divideret med den effektive højde. Så har vi alfa ro her. Så vi regner beta ud. Vi kan tjekke, hvor langt ned gik nullinjen. Den går nemlig x ned, som er lige med beta gange d. Og hvis det er godt nok, så kan vi hoppe direkte herover og regne EI ud. Er den der ofte populær, hvis man skal have en hurtig beregning? Ja. Kan den altid bruges? Nej, den kan kun bruges, hvis trykzonen ender med at være rektangulær. Men husk på,
Når vi regner på et revnet tværsnit, er vi fuldstændig ligeglad med, hvordan tværsnittet så ud ned i trækzonen. Det er revnet, det ignorerer vi. Så om det er buet eller cirkulært eller trekantet er ligegyldigt. Det eneste, der tæller, hvad er, hvordan er trykzonen. Ja, det er et spørgsmål her. Ellers vil jeg skynde mig videre, fordi jeg har jo højt og heldigt lovet, at senest klokken 3 tier jeg stille. Revnerne i betonen skal vi også snakke lidt om. Altså nu har vi regnet på stivheder. Stivhed i et urevnet tilfælde. Stivhed i et revnet tilfælde. Hvad med revnerne? Ja, jeg sagde det der tidligere på stationen, at hvis vi har en revne ind til armeringen, så er det ligesom en motorvej for saltet og vandet, og det er det også. Men hvis revnerne er tynde, hvis de er tilstrækkeligt små, så sker korrosionen rigtig langsomt. Hvis de er meget store, kunne være en halv millimeter eller en millimeter i bredde, jamen så sker korrosionen meget hurtigt. Så risikerer vi, at stænglerne ruster over på et år. Og det var ikke det, vi havde brug for, hvis konditionen skulle holde i 100 år. Ja, det var lidt mere. Snak om, hvordan beskytter vi det? Jamen, det er dæklag, ordentligt dæklag, ordentligt tykkelse og begrænsning af revnerne. Vi skal lige kigge på revnerne. Og jeg beklager at sige det, vi er på vej ud i noget, der er meget empirisk. Og i virkeligheden det, man tager og siger, det er, at man typisk siger, ja, vi har noget med en trykzone op hernede, og så har vi en zone, hvor en omkring trækarmeringen, den der zone der, og dens og mængden af armering og spændingerne i armering, det er det, der bestemmer, hvor mange revner kommer der, og hvordan er de fordelt. Vi kan have forskellige typer. Vi kan have de der bøjningsrevner, i bjælker, vi kan også have dem i plader. Altså, den eneste forskel på en plade, der spænder i en retning og en bjælk, det er, at pladen er bredere. Bjælker har den bredde, der skal til, for at der er plads til at lægge armeringen ned i bunden. Plader har den bredde, der skal til for at lukke et hul. Derfor har pladen med at være bred, og bjælkerne har det med at være smal. Vi kan også have overfladerevner. Og der er de der zoner, hvor vi skal kigge på betonen for at se, og armeringen for at se, hvordan det fordeler i. Jamen, der har vi en zone i top og en i bund. Gennemgående revne, det er samme mølle. Og det er så her. Nu skal vi til at finde ud af, hvordan regner vi det ud? Jamen, først er, hvis vi nu kunne regne ud, hvad tøjning eller hvad spænding har vi i betonen? Altså, tøjning i betonen gange E-modul, jamen hvis det er større end trækstyrken i betonen, så revner det. Og hvis det her er mindre end trækstyrken, jamen så behøves vi ikke bekymre os om revnemeter, fordi så kommer der ingen revner. Men normalt revner armeret beton. For så at se, for at regne ud, hvor brede de her revner er. Jamen, så er vi lidt nødt til at regne ud, hvad er afstanden imellem dem. Og så er nogle afstande, de varierer noget. Nu ligger de nogenlunde pænt og konstant der. I andre tilfælde, der varierer de langt mere. Og jo større afstanden er imellem revnerne, jo større er revnevidden. Altså, hvis revneafstanden bliver dobbelt så stor, så bliver revnevidden dobbelt så stor. Og derfor er det, at vi prøver at regne ud, hvad er den maksimale revneafstand. Den maksimale revneafstand, det er sådan en øvre karakteristisk værdi. Maksimal revneafstand, det er den, hvor afstanden mellem 95% af revnerne er mindre end det, vi regner ud. Vi kan godt komme ud for nogen, der lige pludselig har en større revneafstand, men i 95% af tilfældene, der har vi altså en mindre revneafstand. Og det kan vi regne ud på de her to totalt empiriske formler. Vi har den her. Hvis afstanden mellem armeringen er mindre end 5 gange det her udtryk, og
Hvis jeg lige bytter om på de to tavler. Og det var lige præcis ikke sådan her. Men der skal jo være lidt underholdning en gang imellem. Afstanden imellem armeringsjernene, det er den der afstand. C, det er dæklaget. Det er altså tykkelsen af det betonlag, der ligger udenpå. Og den der ø, der er, det ø, der er angivet der, det er diameteren af armeringsstangen. Altså hvis vi siger, en ø, 10, så er det armeringstang med diameter 10 mm. Så det giver den der afstand. Armeringsafstanden, det er jo afstand mellem jernene. AS, det er arealet af armeringen i trækzonen. Så mangler vi kun den der AC-effektiv. Jamen, hvad er AC-effektiv? Jo, det var den, at hvis vi sagde, at vi havde et stykke her, HC, effektiv, som var det, armeringen lå i, og vi har en bredde B, så er bredden B gange den der HC, effektiv, gange de to sammen, så har I arealet AC, effektiv. Det lyder muligvis simpelt. Nu mangler vi sådan set bare at finde ud af, okay, den der højde, hvad var det? Og der skal vi regne de der tre empiriske værdier ud. X, det var langt ned, trykzonen gik. D var afstanden fra toppen ned til centrum i trækarmeringen, og H var den samlede højde. Så må vi regne det der ud. Vurdere, om det er den eller den, man skal bruge. Og så kan man regne sin maksimal revneafstand ud. Ja. Ja, C er for concrete. Ja, det vil jeg. Og en gang vi står og sidder også for compression. Vi har ikke nok bogstaver i alfabetet. Til gengæld så plejer S generelt at stå for stål eller steel. Hvad mindre det står for? Shrinkage, svind. Hvad? AS, det var arealet af trækarmeringen. Jeg kaldte den ikke noget, normalt vil man måske kalde den A for en afstand. Nu kan man sige, hvis vi tog den der bjælke derovre, og den havde en bredde på 120 mm, ikke? Så vil jeg sige, at så kunne afstanden imellem de der stænger nok ikke være mere end. Hvis de er 10 mm værre, så er 90 mm til overs. Der kunne være et dæklag, og så maks 30 mm imellem dem. Ikke? Og hvis der på nogen ser 30 mm imellem dem, så er det klart, at hvis man designer en bjælk, så vil man sige, hvordan finder jeg ud af, hvor meget plads der skal være? Det taler vi om, når vi kommer til sidste lektion. Der er vist praktiske ting, som i virkeligheden er, at det her, det skal kunne udstøbes. Ja? Ja, undskyld. Det er den der, eller den der, eller den der. Godt. Hvad så? Man bliver til at den er givet mindste.
Hvis I synes, det der ser sådan lidt ulogisk eller empirisk ud, så kan jeg kun sige, det er jeg meget enig med jer i. Men det er altså det bedste, man kan gøre på at regne ud, hvordan ligger de der revner, hvor langt er der imellem dem. Og når vi har gjort det, så kan vi regne det interessant ud, som er, hvad er så revnevidden? Jamen, den er jo selvfølgelig lige med afstand mellem revnerne, gange en tøjning, som er differencen mellem tøjningen i stålet og tøjningen i betonen. Altså, tøjningen i betonen imellem revnerne. Og hvordan regner man så det ud? Jamen, der tager man og regner de her to udtryk ud. Man regner det ud, og man regner det ud. Og så skal man bruge den maksimale af de to værdier. Faktoren KT står i bogen. Nu vil man sige, nu er jeg tykket noget. Ja? Jeg tænkte på, når du skriver, at det skal være maksimale, ja. De der, og så skriver du, at det skal være mindre end svælgen af stålet. Din, ja. Hvis den ryger op, så den er højere end spændingen i stålet end en modul, så runder vi ned til stålspændingen, det vil være en modul. Ja. Ja, jeg tror, det er den mest logiske måde at skrive det på, men 100% logisk er den ikke. Så I regner i to første ud, tager den maksimale af den, og hvis den er mindre end den sidste, regn de to ud, tag den maksimale og se, om den er mindre end den her. Hvis den er mindre end den, så brug den maksimale. Hvis de bliver større end den, så runder I ned til den her. Nu kan man sige sådan, jamen er det her noget, der påvirker designet meget? Hvis I laver en nogenlunde normal konstruktion, så plejer det ikke at være så slemt. Hvis I nu vil lave en stor betonbro, og I siger, her, og det er meget aggressivt miljø. Vi skal have en rigtig stor dæklag. I siger, vi vil også have et meget lille krav til revnerne. Og I så tager og putter nogle rigtig store armeringsstænger i, sådan nogle Ø32, så kan det godt være, at det er det her krav, der bestemmer, hvor meget armering I kommer til at lægge i. Hvis I armerer moderat som en husbygningskonstruktion, så bruger I typisk mindre stænger. Det er sjældent, de er mere end sådan 24 mm tykke, og selv det er lidt stort. Men så er det sjældent, at det her bliver et problem. Men I er nødt til at tjekke det i alle tilfælde. Beklager. Ja? Ja? Og vi skal gange med FCT her. Jeg vil sige, at det er ikke derfor, jeg normalt siger til studerende, det er en god idé, hvis man har læst på forhånd. Men det er en god idé. Og når I finder et eller andet, hvor I synes, det der, det er jo, hvad var det egentlig for noget, der stod på dit overhead? Er jo helt sikker på det? Jamen spørg eller fortæl mig det. Finder I fejl i min løsning, og så siger I det også, ikke? De fleste bliver fanget af hjælpelærerne, som regner det et par dage før, ja. Men en del af de opgaver, I vil støde på, er nye. Og derfor kan der forekomme trykfejl, eller det, der er værre. Jeg beklager, jeg er ikke nået dertil, hvor jeg er perfekt. Se, nu begynder folk at røre lidt uroligt på sig. Det er, fordi vi er kommet til sidste overhead. Dagens opgave, det er den, der hedder B1103. Vi skal regne spørgsmål 1-3. Og hvis jeg havde logget på, på nettet, hvis I går ind på kursets hjemmeside, og I går ind der, hvor der står kurset, og det første punkt, det er kursliste og pensum, jamen så gå ned
Der er nogle eksempler. Der er et, der hedder mega eksempel. Det er det, jeg har regnet løs på den her bjælke. Der vil I kunne downloade eksemplet som en såkaldt dynamisk PDF-fil. Det vil sige, I kan printe den ud, så I har det på papir. I kan også gå ind og prikke på et eller andet sted der og høre forklaringen. Og der vil jeg også sige, der har jeg også regnet ud revnemomentet, jeg har regnet revneafstande ud og så videre. Det passer sådan set meget godt. Fantastisk. Flere spørgsmål? Ellers så nyd livet til klokken 3, når hjemlæreren kommer.